valgt at lave en bue og en pil, da det har sammenhæng mellem, at vi skal lave en bevægelse, hvor vi skal måle hastigheden. Til det der skal vi også bruge, hvor mange grader vi skyder af med, så derfor har vi lavet et graderstativ her. Vi har som sagt buen her, og nogle pile her, og så har vi en pileholder her, fordi at vi har lavet mange forskellige størrelser pile. Og i det her forløb, der har vi de forskellige fag, som er matematik, fysik, kommunikation, IT og teknologi. Ja, det her det er så en af vores buer. Det her det er så vores plastikbue, mens den anden det var en træbue. Plastikbue, det har vi lavet elektrikerrør, hvor vi så har puttet et træ igennem, så man kan bøje det endnu mere, uden at elektrikerrøret det knækker, som der ses her. Og op for tårnet og for neden, der har vi boret et hul, som vi så har puttet snor igennem, som så er strengen, og hvor vi bare har bundet mange knuder for oven og for neden, så snoren ikke går i stykker, eller om den går ud af hullerne. Og konstruerede vi en bue af plastik og en bue af træ, for at kunne måle på de forskellige kræfter, der skød med, og hvor langt de kunne skyde de samme pile. Vi konstruerede vores træbue ved at stille en masse smalle bjælker, som vi så satte sammen med noget trælim, og lade det stå og tørre i døgn. Og det så tørt, der hullede vi det sammen, og så bøjede vi det og satte en snor på hver ende, så vi dannede en bue. Så I kan se, så har vi også bygget nogle pile til vores buer. Vi har blandt andet bygget 2 forskellige her, hvor vi har de blå pile med størrelsesmasse, og så har vi de andre her med mindstmasse. Vi har bygget dem ud af rundt træ, hvor vi har gjort enten spids for at formindske vindmodstand. Og vi har bygget dem i forskellige størrelser for at beregne tyngdekraftens påvirkning på de forskellige pile. Og så har vi bygget vores vinkelmåler til at måle, hvor meget grader vi skyder, når vi skyder vores bue. Og her har vi lavet forskellige højder, fordi vores nulpunkter ved graderne, den afhænger af, hvilken højde vi er. For eksempel her, vi kan lige prøve at vise. Nu når jeg skyder, min nulpunkt ligger herovre, så kan jeg illustrere, hvor meget grader jeg skal skyde. Og for at vi kan illustrere det, har vi lavet nogle ruller, så vi kan illustrere forskellige højder op og ned. Wallahi shabab. Nu er vi nået til den del, hvor vi skal udenfor og teste vores produkt. Vi tager buen, pilen, og så inden han skyder, så skal vi lige justere graderne og højden, hvor den skal være 45 grader. Så er vi klar til skyde.